Ja, hilser mens på den anden side af internettet. Og velkommen til et live commentary. Det er ikke helt så meget en Battlefield 4 live, det her. Det er bare et lille live commentary, hvor jeg tænkte mig at snakke lidt om Battlefield Hardline. Hvilket jeg er rimelig hyped for. Det burde jeg måske ikke være, men jeg er virkelig hyped for det. Jeg synes virkelig, det ser godt ud. Og så også om den beta-tingeling, der starter her fredag den... Nej, den 3. februar, aka tirsdag i næste uge, som jeg i hvert fald regner med at lave nogle videoer på. Rimelig mange også, hvis alting går efter planen. Oh fuck, så bliver vi smadret. Og så YOLO'er vi det. Vi YOLO'er væk, vi YOLO'er væk. Godt dermed, så bliver vi også dræbt af en attack jet. Nå. Men altså, jeg lige har set eller for ikke så langt her i dag, siger vi så bare. Jeg fik lige set på Battlefield Hardline traileren, og jeg synes virkelig den så fed ud. Jeg glæder mig virkelig meget til betaen. Og så regner jeg med at godt nok var betaen kun 5 dage, men jeg regner med at optage en helvedes masse. Og så måske uploade en eller to Hardline live videoer om ugen. Jeg skulle lige til at sige om dagen, det ville måske være lidt overdrevet, men om ugen. Og så de kan strækkes ud over en længere periode. For at, jeg kan godt mærke, at jeg er ved at brænde, jeg er så småt ved at være lidt brændt ud på Battlefield 4. Så et nyt Battlefield er jo helt perfekt for mig. Oh, fuck. Yes, han døde. Dejligt. Men ja, altså der, den kører, beta den kører som sagt fra, jeg er ved at sige fredag, hver gang i stedet for februar. Nå, men fra den 3. til den 5. februar. Og så i tilfælde, at I ikke vidste, så kan man spille 3 game modes og 3 maps, tror jeg. De 3 game modes, det er så god gamle Conquest, som I forhåbentlig, hvis I ser den her video, ved hvad er. For det er den game mode, jeg spiller lige nu. Det der med flagene på en af banerne. Og så er der Heist og Hotwire, var det vist også. Eller sådan et eller andet. Goddammit. Så er det Heist eller Hotwire, eller sådan et eller andet. Men nu glemte jeg lige sådan lidt, hvad fanden det var, jeg ville til at sige. Det var Hotwire Heist, og så gode gamle Conquest. Men det var det, jeg ville til at sige. Jeg glemte sådan lidt, hvad det var, jeg snakkede om lige før. Sorry about that. Goddammit. Men altså, Conquest, det er jo god gamle Conquest med flag og så videre på, og det kan man så spille op til 64 spillere på PC og så på den nyere generation af konsoller, og så op til 24 spillere på sidste generation. Og der var der en modstander. Granat. Han er død nu. Skal han lære det. Goddammit. Nå, men ja, og så er der Hotwire, hvilket er, hvis ikke jeg husker forkert, det kan godt være, jeg roder lidt rundt i det, men hvis ikke jeg husker forkert, så er det, hvor at, sådan lidt a la Conquest-agtigt, bare hvor at i stedet for flag, så er det vehicles, du skal køre rundt i, og jo hurtigere du kører rundt, jo flere point får du så i de der, med de der vehicles. Det gik faktisk okay godt, det der. Og så, altså, så er der en bil, du skal køre rundt i, for eksempel. Så jo hurtigere du kører rundt, jo flere point får du i den, og så kan modstanderen selvfølgelig smadre den. Der var nogen, der ringede på døren. Og der er en hund, der går. Alright, fair nok. Så fucker jeg bare lige shit op imens. Der er vel nogle modstandere derovre et eller andet sted.
Jeg kan ikke gå fremad, fordi jeg trykker på de forkerte knapper. Så smart er jeg nemlig. Nå, men nu går jeg 10-8. Det gik da utroligt godt lige pludselig. Men ja, hotwire, så kan det være, at du kører rundt i en bil, så gælder det om at køre hurtigst muligt for at få flest mulige point. Og det prøver modstanderne jo selvfølgelig på at sørge for, at du ikke gør, og at de selv får gjort det. Fuck, det var ikke meningen. Det var slet ikke meningen. Goddammit. Det var ikke rart. Det var slet ikke rart. Okay. Og heist mode, det er den game mode, man også skulle spille i den tidligere beta. Ikke den der blot money, hvor man skulle samle penge ind, men der hvor at, det galt om at, eller i hvert fald hvis jeg husker rigtigt, jeg håber jeg husker rigtigt, det håber jeg virkelig. Men altså, det var så der hvor at man skulle springe, for eksempel, eller det ene hold skulle springe sådan nogle lastbiler op, og så samle lootbags, og så smide dem ind i deres base, i sin egen base. Eller nej, smide dem op til en helikopter eller sådan et eller andet lort. Den game mode kunne jeg i hvert fald godt lide. Og altså det var sådan lidt ligesom lidt a la Rush, blanding mellem Rush og Capture the Flag, I guess, kunne man vist godt kalde det. Den er skadet nu, så kan den lære det. Var der en dude? Han skal dø. Så døde han. Straw surfista. Yeah, get wrecked. Bitches. Der løb en dude derind. Goddammit. Det var ikke rart det der. Det var slet ikke rart. Men ja. Den der heist mode, den synes jeg i hvert fald rigtig godt om. Det var i hvert fald sjovt at... ja, jeg ved ikke lige, hvad der ellers er at sige til den der heist mode. Goddammit. Jeg havde lige håbet på at kunne... Fuck, der var hul. Ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Oh, fuck. Der kommer nogle dudes op. Goddammit. Så har vi så også Conquest. Hvilket jo er god gamle Conquest, det er en okay game mode, selvom jeg selv bedst synes om Rush. Og jeg ved ærligt talt ikke, hvorfor jeg ikke spiller Rush lige nu, og hvorfor jeg spiller Conquest. Men det gør jeg altså, det må I leve med. I må leve med, at jeg ikke klarer mig så godt. Men det hjælper vel selvfølgelig heller ikke så meget, at jeg bruger en DMR, som jeg ikke er så vant til at bruge. Jeg startede med at bruge den sådan i går-ish. Ja. Men jeg tror nu stadig, det bliver sjovt nok. Og så har vi den der hotwire, det synes jeg faktisk ser rimelig spændende ud. Det er sådan en lille twist på Conquest, kan man vist godt sige, det er. Hvilket jeg synes, det har haft sådan lidt brug for. Jeg synes, det er blevet lidt, lidt for ensagtigt ting. Det er ikke lige det ord, det var ikke det ord, jeg ledte efter, men forhåbentlig forstår I, hvad jeg mener. Sådan, det er begyndt at blive lidt tørt, Conquest. Så det tænker jeg, det bliver rigtig fedt. Og så, så er der jo heller ikke noget level cap tingeling i den anden beta tingeling, et eller andet noget. Så man kan bare rank op så meget man vil, hvilket ja, jeg var lidt... Ja, det er så en af de ting, jeg ikke bryder mig om ved mange beta, det er, at der er level cap på. Fuck. Er jeg stuck her lige nu? Er jeg stuck? Seriøst? Nej, jeg kunne selvfølgelig bare lægge mig ned. Sådan kunne man også gøre det, I guess. Kan vi dræbe ham? Nope, det kan vi ikke. Åh, der var der endnu en dude. God damn it. Det var ikke godt. Jeg tror alle talte lige om mute ham der. Forhåbentlig var han ikke alt for høj. Forhåbentlig var han slet ikke alt for høj. Det håber jeg virkelig ikke, den var. Og virkelig ikke, den bare har mistet det hele op. Jeg håber, jeg fandme ikke, når... For så finder jeg ham. Og slår ham ihjel. Til han dør. Ja. Det er fandme en nederen måde at dø på, synes jeg ikke.
I slået ihjel til med dør. Nå. Videre med hotline tingling og ja, altså så er der ikke helt noget der sådan sætter en stopper for det, fordi jeg godt lide at level op. Det er som er en af grunden til at jeg stadig spiller Battlefield 4, fordi jeg stadig kan level op. Hvis jeg var noget max level, ville jeg måske ikke spille det så meget mere. Det ved jeg selvfølgelig ikke, for jeg er ikke max level, så det kan jeg ikke helt vide endnu, men hvis jeg ikke havde nogen max level, så jeg ved ikke lige helt om jeg kan sige endnu. Sådan. Han er død nu. Ja, og så ja, jeg synes også bare ja, jeg er meget spændt på Hardline, fordi at jeg har hørt dem der har prøvet at spille det, og de synes i hvert fald det var rigtig sjovt, også de der YouTubers der er blevet inviteret af EA. Og så synes jeg også bare at den første spaceman var mega sjov. Han skal dø. Der er en dude der skal dø. Ja, så jeg glæder mig virkelig meget til den. Jeg synes også temaet det virker lidt sjovere end det gode gamle Battlefield tema med slå nogle terrorister ihjel. Basically. Det jeg synes jeg også er ved at være lidt tørt i det. Bare en lille bit smule. Så ja, jeg synes det er godt de har puttet et nyt spilstudie på på Hardline. For bare at få sådan en forfriskning-agtigt noget lignende. For ja, som jeg har sagt flere gange i løbet af den her video, det er ved at være lidt tørt her, Battlefield, synes jeg. En smule. Seriøst. Okay, jeg troede jeg var ved at være stuck. Det ville ikke være så rart. Nej, goddammit. Væk. Hop. Crouch. Sådan der. Nope. Det var knap så smart det der. Knap så godt. Alright. Han er død. Sådan. Bam. Get wrecked. Så tror jeg også for en gang skyld at en Battlefield kampagne kan blive god. Fordi at ja, det har de andre Battlefield campaigns ikke just været. Det er ikke ikke de mest spændende campaigns i hvert fald. Det er jo heller ikke det de fokuserer mest på. Altså det virker mest alt det meste af tiden i hvert fald bare som noget de lige har puttet på, fordi at ja, det hvorfor skal den ikke have en single player, sådan et eller andet. En dude der bare sad de i det rummet og tænkte sådan lidt, den skal da have en single player. Yeah! Og så blev det en total hyped up, og så endte de med at gøre det, og så endte det med ikke at blive så godt. Men whatever. Forhåbentlig bliver det så også en god kampagne, tænker jeg noget. Men det finder vi så ud af lidt senere. Ja, altså. Så I skal nok forvente en forhåbentlig. I skal forhåbentlig I skal forvente, at der nok kommer en helvedes masse Hardline videoer. Og med en helvedes masse mener jeg 1-2 om ugen. Det er rimelig meget for min kanal i hvert fald. Og ja, jeg siger min kanal, og når Frederik og Mathias egentlig også er med, men de uploader aldrig noget. Så jeg kalder det min kanal. Lev med det, bitches. Hvor fanden bliver vi skudt fra? Der. Det var ikke. Nej, træstube, OP, træstube, og slået dig ihjel, så ofte, helt utroligt, så OP træstube er. Vi kan stoppe dig, vi kan stoppe enhver person, træstube OP. Er det bare mig, eller teleporterede det der træ lige foran med det samme med raketten, var der? Eller er jeg bare blind? Og fuck. Så regner jeg så også med at livestream det en lille smule, for det ved jeg godt, det har jeg ikke gjort specielt meget her på det de seneste par måneder i hvert fald. Gør vi sådan der. Så den er allerede blevet smadret, det var da lidt trist.
Slår Duty. Nope, der var der heller ikke flere. Det var lidt kedeligt. Ja, jeg forhåbentlig får jeg så livestreamet lidt. Ellers så optager jeg bare ligesom jeg optager den her video. Men forhåbentlig vil jeg være lidt aktiv. Lidt mere aktiv end jeg har været her på det seneste. Når Hardline Beta'en den kommer ud. Og så får uploadet en masse. Eller i hvert fald får uploadet noget i hverdagene lidt. Forhåbentlig. For ja. Så kan det sgu også være, at jeg får lavet noget sniping søndag på Hardline. Yeah! Oh yeah! Men det får vi at se. Det kommer an på, om jeg kan finde, om jeg klarer omkring middelmådigt, eller bedre med sniper i Hardline. Han er død nu. Så kan jeg lære det. Bam. Men ja. Så konklusionen på videoen. Forvent nogle videoer på Hardline. Forvent i gåsøjne mange videoer på Hardline. Lidt mere end jeg har haft uploadet her for tiden af Battlefield i hvert fald. Eller Battlefield 4 i hvert fald. Så landede der et missil på mig. Det var mit eget missil, var det ikke? Men ja. Det var egentlig bare det, jeg ville snakke om. At jeg er klar til Hardline, og at I skal være beredte på, at der kommer nogle Hardline-videoer. Så vi ses, signalsikre mennesker, og have en for så god dag. Hej hej. Nå ja, noget jeg helt glemt at sige, det jeg ved godt, at videoen egentlig burde være slut nu, og at jeg havde sagt min outro, men nå, det var noget, jeg lige kom i tanke om et minuts tid efter, efter at jeg havde trykket stop recording. Ja, altså, hvis I har nogle idéer til til videoer, I vil se på Hardline, altså hvilken slags, en slags video, eller et eller andet, I vil have, jeg skal prøve i Hardline, så skriv det venligst i kommentarerne her nede under videoen. Og ja, så er min outro her, så vi ses, signalsikre mennesker, og have en fortsat god dag. Hej hej.